not surprised, motherfuckers. Surprise, surprise, motherfucker. The king is back. You wanna fight with Bass? I wanna fight with real gangster. Det er torsdag den 10. september 2020. Velkommen til endnu en episode af MMA uden filter. Mit navn er Esan Fejsat, jeg er journalist med kampsport som speciale og din vært på verdens hurtigst voksende magasin. Nick Diaz, Brock Lesnar er måske ikke tilbage. Kontraktudløb, comeback. Og hvad så? Men Nate Diaz og Jorge Masvidal, skal de lige pludselig mødes igen? På trods af, at den seneste kamp var så dominerende, som den var. Og så troede vi jo alle sammen, at Alistair Overeem måske var færdig i UFC sværvægtsdivision. Men nej, han stoppede sin modstander i femte omgang. Og nu snakker man måske lige pludselig om en tilkamp ude i fremtiden. Det skal vi snakke om, men også meget mere. Det skal jeg naturligvis med min medvært, den artige Toke, ikke casual, Gerding Jensen, velkommen til dig. Mange tak. Jeg er glad for, at altså i dag, mine holdninger de er meget skarpe i dag, og i dag der viser jeg virkelig, at jeg ikke er casual. Kan jeg godt afsløre. Hvordan kan det være, det lige præcis er i dag? Hvad er der sket? Fordi at det er lige præcis de ting, der kommer op nu, det er nogen, som der virkelig taler imod, hvad jeg vil som MMA-fan. Og det er Brock Lesnar. Og det er Nick Diaz, som der ikke har kæmpet i 5 år. Alle de her ting. Og der er jeg klar til ligesom at komme ud med mine holdninger så tydeligt, som jeg overhovedet kan. Jeg kan mærke, der er lidt noget Benjamin Kant over dig, så det glæder jeg mig til. Lad os bare starte lige med det samme. Jeg skal lige huske at sige til serien, vi er lidt forsinket i den her uge. Det beklager vi naturligvis. Noget travlhed, noget sygdom. Men nu er vi tilbage, ikke desto mindre. Så lad os gå i gang med det i virkeligheden handler om. Nick Diaz og Brock Lesnar har begge to indirekte eller direkte teaset lidt et comeback. Vi har set en video med Nick Diaz, der ser ud til at være i form, vejer omkring 165-175 pund. Han siger, at han er trænet de seneste 14 uger. Han har lige lavet et testcut, altså gået ned i vægt, og han siger, at jeg vil gerne tilbage altså i kamp i starten af 2021. Og med Brock Lesnar, hans kontrakt er udløbet med WWE. Er han på vej over til UFC? Skal han over til Bellator eller noget helt tredje? Toke, jeg smider den over til dig til at starte med. Dit spændingsniveau. Glæder du dig til at se de her to fighter kæmpe, hvis de kommer til det? Eller er du bare ham, der siger overhovedet ikke? Jeg er ikke rigtig interesseret i nogen af dem. Brock Lesnar, hvis det er, han kommer tilbage, så bliver det altså, så er jeg kun interesseret i cirkuskampe, og det vil sige i UFC. En one-fight deal til at kæmpe mod John Jones, det er det, jeg kan se for eksempel. Og med Nick Diaz, han har ikke vundet siden 2011. Han har ikke kæmpet siden 2015. Hvorfor skulle vi tro, at den her, lad os bare kalde, han er en professionel partier på det her tidspunkt. Altså, han hygger sig i Las Vegas, fester dag og nat, og det er det, han har gjort i lang, lang tid. Hvorfor skulle vi tro på, at han nu er på toppen igen? Jeg tror, at han har, altså han er jo længere væk fra en sejr end Nate Diaz er. Altså det virker helt tosset, at vi har puttet Nick Diaz op på den her pedestal, og bare lader som om han ikke tabte til Anderson Silva, og han tabte jo hvad, 3 kampe til at slutte sin. Han tabte ikke mod Anderson Silva. Nej, ikke det var papiret. No contest på. Nej, præcis, det var no contest på grund af USADA, så vidt jeg husker. Men ja, altså det er jo ikke. Hvorfor gør vi det her? Altså, Nick Diaz er 37 år gammel, har ikke vundet en kamp siden 2011. Lad nu være. Der er ikke noget i det. Og Brock Lesnar, han har heller ikke. Altså, hvorfor skulle han ind i en titelkamp nu, andet end for at sælge billetter? Det er jo kun det, han kommer for. Og lige nu, der bruger han UFC som en forhandlingsstrategi, som han har gjort før. Han gør det igen, og det virker sikkert, fordi han har fået Dana Whites opmærksomhed. Og hvis Brock Lesnar han vil kæmpe, så skal han smutte til Bellator, for det er der, at matchupsene passer. Du glæder dig, Toke Gerding Jensen. Som Conor McGregor sagde det til Floyd, til Mayweather Senior på et tidspunkt. I can see it in your eyes. I can see a fan. Du glæder dig til de to, når de så endelig kommer tilbage. Måske ikke lige nu her, men hvis vi nu antager, på et eller andet tidspunkt, så skriver Brock Lesnar under, på et eller andet tidspunkt, så skriver Nick Diaz under, og så får vi måske en kamp. Måske får vi en Brock Lesnar, hvem ved, måske en Francis Ngannou. Jeg siger det ikke, det sker, men prøv at tænke, hvis det sker. Og en Nick Diaz, måske mod en, jeg ved ikke, en Jorge Masvidal, en Kamaru Usman, en,
end hvem det nu end skulle være, så vil du sidde og klappe dine små hænder. Du vil glæde dig til de kampe. Når det så er sagt, så vil jeg sige, begge fighter og deres eventuelle comeback, det er underholdning, som du sagde. Vi snakker ikke sport. Hvis vi tager de to fighter til sammen, så har du, som du lige har sagt, de har ikke vundet i næsten 10 år. Heller ikke en hvad hedder det, hverken en Diaz eller en Lesnar, fordi de begge to har nogle no contest ind imellem. Så vi snakker altså udelukkende underholdning, og hvis vi underholdning, så er der altså nogle penge, der skal tjenes, og der er noget hype omkring begge to, de store stjerner, men sportsligt kan jeg ikke se nogen af dem komme i nærheden af en titelkamp på noget som helst tidspunkt. Spørgsmålet er så bare, Toke, nu her. En ting er, at de teaser med det, at vi snakker om det, men tror du så på, at en af de to fighter kommer tilbage? Nej. Det tror jeg, gør jeg ikke. Jeg tror, Brock Lesnar, han er ude i fuld forhandlingsstrategi, og han skal nok gå tilbage til WWE igen. Og det er også der, han hører hjemme, tror jeg. Og Nick Diaz, vi har haft den her før, og jeg tror ikke på, at det sker heller den her gang. Og det kan godt være, det er fordi, at natklubberne er lukket i Las Vegas. Altså, det skal jeg sgu ikke kunne sige, om det er det. Men hvorfor er han Nick så meget Diaz... i form så? Han ser jo fremragende ud, angiveligt. Ja, men altså... Jamen det er jo så netop fordi, han kan jo ikke fest hver nat, fordi nattelivet, det er sjovt nok ikke er en ting lige i øjeblikket, vel? Men altså, så kan han lige så godt gå ned og kæmpe og lave vægtkorts og alt muligt andet. Men jeg tror, at vi ender i sådan en, når man så vil UFC ikke betale nok for at få Nick Diaz tilbage og sådan noget, og så får vi sådan en eller anden trækken frem og tilbage, uden at der kommer noget ud af det, og så får vi ikke Nick Diaz i kamp. Altså, jeg tror, det er der, vi er. Og lignede, da det var vi så Nick Diaz, Ariel Helwani interviewet, lignede han en velafbalanceret mand? Nej, det gjorde han ikke. Altså, det, og jeg tror stadigvæk ikke han er det. Så jeg tror ikke, vi får nogen af dem at se UFC. Mit bud er, Lesnar kommer ikke tilbage, men Diaz kommer tilbage for, og får en enkelt kamp. Og hvis han får en modstander i top 5, så taber han den. Og det, der sker efter kampen, det er, at han selv siger, at han ikke tabte den. Og det samme gør hans fans også. Og de vil stadigvæk sige, at han er the best of all time. Men nok om de to fighter og deres eventuelle comeback. Der er altså også en kamp, der er på trapperne, ser det i hvert fald ud til. TMC og ESPN har snakket om den. Det er lillebroren til Nick Diaz, Nate Diaz, der får en omkamp imod Jorge Masvidal, som slog ham og vandt BMF-bæltet i, hvad var det, tredje eller fjerde omgang på grund af den flænge, han havde hen over året. Og den ser kamp set ud til at booke igen. Toga, er det den rigtige kamp? Hvis de vil tjene penge, ja. Men det igen, vi er tilbage ved, det er underholdning. Fordi at den første kamp var så ensidig. Nate Diaz havde ikke nogen momenter i den kamp overhovedet. Altså, så kunne han lave et Stockton slap fra bunden. Ja, det er der ikke nogen, der bliver interesseret i. Sorry. Men fansene vil åbenbart gerne se Masvidal Diaz 2. Jeg forstår ikke, hvorfor. Fordi det her, det er ikke en fed kamp at se igen. Der var ikke nogen, altså, der var ligesom ikke nogen tvivl om, hvem der ville vinde den kamp. Altså, hvis det var, doktoren ikke havde stoppet den der, så havde Nate Diaz fået tæsk i to omgange mere. Og hvad så? Hvad Men Nate Diaz siger jo, at på det tidspunkt, hvor kamp blev stoppet, det er faktisk det tidspunkt, hvor jeg faktisk begynder... Og gå i gang, altså komme ind i kampen og få overtaget i kampen. Er der ikke noget i det? Jo, man kan sige, at de sidste omgange er altid de bedste for Nate Diaz, men nej, han var Jorge Masvidal, han var ikke lige frem. Det var heller ikke fordi han havde blæst al sin energi på tre runder. Altså, det er fint at du er en maratonløber, men når du er et halv maraton bagud, så hjælper det ikke noget. Altså, der er ikke noget i den her kamp her, der interesserer mig andet end... Altså, jo, jeg skal nok se den. Jeg vil gerne se den, men jeg ved, hvordan den ender. Så der er ikke rigtig nogen grund til at have den for mig. Jeg vil sige, det er den rigtige kamp for både Jorge Masvidal og Nate Diaz. Det er også en rigtig kamp for UFC. Det er også en rigtig kamp for fansene. De største delen af fansene. Det er bare ikke den rigtige kamp for sportsfansene, altså... Og for Leon Edwards. Og så Leon Edwards, lige præcis. Altså, det er den rigtige kamp for alle sammen, men ikke hvis man siger MMA og UFC, fordi det først og fremmest er sport. Fordi jeg tror heller ikke på, at den her kamp
vil være jævnbyrdig mellem de her to igen. Måske har Nate Diaz ændret lidt på det, men jeg tror udfaldet bliver det samme. Jorge Masvidal vinder, og som vi har set det med Diaz-brødrene hen over årene, og undskyld til jer Diaz-fans derude, så ender det med, at de på en eller anden måde fisker en eller anden undskyldning frem, enten det er en flænge i året, eller en kampleder, eller en kedelig kamp, og så har de alligevel ikke tabt, og så er de stadigvæk den bedste i den division. Men de er til, i hvert fald ud til at skulle kæmpe om the BMF belt, og jeg kalder det altså fra i dag af clownbæltet. Altså hvad hulen sker der der? Bæltet om hvem der næsten er det ved jeg ikke. Jeg gider ikke til at sætte de ord på de to fighter, men hvad cirkusbæltet? Det er det er. Det er cirkusbæltet, som man nogle gange sætter i spil og nogle gange ikke sætter i spil og sætter i spil i forbindelse med nogle lidt mærkelige kampe. Yep. Toke, hvis de nu så mødes igen. Og hvis nu Masvidal eller Diaz vinder, hvad skal der så ske med dem? Skal de op og have en titelkamp, eller hvad? Nej. Jamen, de har jo lige kæmpet om den vigtigste titel i UFC, jo, så der er ikke... Nej, de skal ikke... Nej, det ændrer jo ikke noget på... hvis det er Jorge Masvidal, han vinder over Nate Diaz, så ændrer det jo ikke på, hvor han er i rankings overhovedet. Det her, det er et spørgsmål om, okay, vi kan få en fed kamp, som der kan hæve min... hvordan fansene ser på mig. Fordi fansene, de vil jo gerne se Jorge Masvidal dominere en kamp, og det vil de få imod Nate Diaz. Så på den måde vil det hjælpe. Det vil hjælpe i forhold til fans. Men nej, det her, det tror flytter ikke noget. Tror du ikke, hvis Diaz vinder, at Dana White kommer ind og siger, nu har han vundet, og fansene, de går jo fuldstændig amok for hver gang, han vinder sin anden kamp. Og så giver vi ham sgu et tilskud imod Kamaru Usman, hvem ved? Altså, hvis de gør det, så er der jo ikke... Altså, så ved jeg ikke, hvad det er. Så release Leon Edwards lige nu. Altså, der er ikke nogen grund til at have Leon Edwards, hvis det er, vi bliver ved med bare at sige... Altså, Leon Edwards, han bliver ved med at sidde ud, indtil han får en kamp, han har fortjent. Nu har han siddet ud i et år, og han bliver ved med at... Altså, alle fighter omkring ham er blevet booket. Jeg synes, det er så sindssygt. Men, men ja, Nate Diaz, hvis han vinder, jamen så kan han da få lov til at møde en top 10 modstander og tabe mod ham, hvis det er. Altså, det og lad os så snakke om Leon Edwards, altså manden fra England, som har vundet 8 kampe i streg i UFC's weltervægtsdivision, har slået en række store navne. Han kan simpelthen ikke få en stor kamp, ser det i hvert fald ud til. Det passer ikke helt med timingen, og han kan heller ikke få dem. Hvem skal han så møde, hvis de to skal møde hinanden? Fordi at Burns og Kamaru Usman, altså champion i UFC's weltervægtsdivision, han skal forsvare titlen imod Gilbert Burns. Og så står Leon Edwards sådan lidt tilbage. Hvem skal han så møde? Er det Diaz? Nick Diaz? Nej. Præcis. Skal vi lege cirkus? Så lad os lege cirkus. Så kører vi enten Nick Diaz eller Michel Pereira. Så er det det, vi gør. Fordi at det kan gøre, at flere fans får øjnene op for Leon Edwards. Og det er tydeligvis det. Leon Edwards, han har brug for momentum. Han har brug for at være en interessant fighter. Det synes jeg faktisk var en god pointe af Chael Sonnen, da han kom med på Ariel and the Bad Guy. Han skal være interessant over for fansene, fordi ellers så får han ikke de store kampe. Jamen, så lad os gøre ham interessant. Så lad ham tæske Michel Pereira, som jeg stadigvæk ikke tror. Altså, jeg tror, Michel Pereira, han er virkelig, virkelig god, uden tvivl. Men jeg tror ikke, han er på det niveau endnu. Så enten Michel Pereira nu, eller Nick Diaz. De to ville kunne gøre Leon Edwards interessant, og de ville kunne give ham en mulig sejr til at hæve ham op i titelbilledet. To gode kampe, i hvert fald Nick Diaz. Jeg vil sige, Michel Pereira, så vil han gå et stort skridt ned ad rangstigen for Leon Edwards tilfælde. Ja, men ikke fanmæssigt, fordi fansene, de har fat i Michel Pereira. UFC, men spørgsmålet elsker Michel Pereira. Det er rigtigt. Men spørgsmålet er, om UFC vil give ham et af de to kampe. Vi giver ham en af de to modstandere, fordi jeg vil sige, både Nick Diaz og Michel Pereira, hvis de skulle møde Leon Edwards, så tror jeg med meget stor sandsynlighed, at de begge to vil tabe den kamp, og de vil også tabe den meget stort. Så vil UFC, når de nu bare har Nick Diaz i en enkelt kamp, match ham op imod den fighter, der, hvad kan man sige, i forhold til præstation, i forhold til bedrift og sportsligt, genererer mindst interesse for alle fansene derude. Leon Edwards, altså, så vil jeg sige, for UFC, der giver det mere mening at matche Nick Diaz op imod en anden fighter, der også skal snakke lidt skrald tilbage og skabe lidt mere hype omkring ham. Måske en Colby Covington, hvis han slår Tyron Woodley. Det tror jeg vil være en god kamp. Jeg tror så også, han vil få smadret i den kamp. Men en Leon Edwards. Man går og snakker om Wonderboy. Steven Wonderboy Thompson. En svær kamp for ham, men er det måske ham? Er det ikke bare ham, han skal møde? Han får jo ikke de der to kampe, du snakker om. Hold nu op.
Den realistiske kamp, det er nok Wonderboy, men der har vi pludselig en kamp, hvor det er, at han selv, jeg tror, han vinder den kamp, men selv når han vinder den kamp, vil man stadig stå tilbage, og fordi han vinder formentlig en decision, og så står vi stort set det samme sted, som vi gjorde før, med en uinteressant Leon Edwards, som der har vundet 9 i streg på det tidspunkt, men stadig ikke har gjort det på en måde, hvor fansene husker ham. Fordi der er ikke nogen, eller der er næsten ikke nogen, som der vinder over Stephen Wonderboy Thompson på en spændende måde. Der er lige Anthony Pettis, for eksempel. Men nej. Jamen, jeg giver det fuldstændig ret. For Leon Edwards tilfælde, jeg vil næsten sige, at han måske ikke i forhold til, hvad han kan i buret, men i forhold til hans personlighed, han er lidt i den forkerte sportsgren. Her handler det mindst lige så meget om underholdning. Hvis det nu bare galt fodbold for ham eller tennis, så kunne han jo bare være sig selv og måske være den bedste i verden lige nu her. Men jeg vil så også sige, Leon Edwards, du bliver nødt til at give os lidt mere. Altså når jeg ser de der interviews med ham på ESPN, som var 15 minutter. Jeg er en kæmpe fan, jeg dækker sporten. Jeg kan knap nok holde det ud og sidde og lytte til ham i de der 15 minutter. Han kunne ikke virke mere uinteresseret. De ting, der kom ud af munden på ham, og hans ansigtsudtryk, de afspejler ikke hinanden. Det er som om, der kommer, altså, det er to forskellige ting. Så han bliver nødt til at give os lidt mere af sig selv. En mand, Toge, der virkelig giver meget af sig selv. Ved du, hvem det er? Er det Khamzat Chimaev? Det er Khamzat Chimaev, både i oktagonen og hans præstationer der, hans to UFC-sejre, men også på sociale medier. Og lige nu, ifølge Combate og MMA Junkie, så ser det i hvert fald ud til, at de matcher ham op imod Jared Mershot den 19. september. Og efterfølgende ser det også ud til, at han måske skal møde en Damien Maia i november. Lad os lige tage Mershot til at starte med. Hvad synes du om UFC's matchmaking? Jeg vil sige, at de to nok er bedre valg, end jeg var ude i. Jeg synes, det her det er en rigtig, rigtig god test for Khamzat Chimaev. Nu hvor det er, at de stadigvæk ikke vil bestemme, hvad for en division han skal være i. Det er nok mit største problem. Fordi nu booker de ham i en mellemvægtskamp og så en weltervægtskamp i Abu Dhabi. Fordi begge to de er sådan, de er bekræftet forskellige steder. De vil stadigvæk ikke vælge en vægtplads for ham, hvilket irriterer mig grænseløst. Men hvis det er, vi skal holde os til den her kamp her, det er en god test. Jeremy Mershot har efterhånden rigtig, rigtig, rigtig mange kampe i UFC, og han har vundet på flere forskellige måder, især submissions, men han er hård at stoppe. Og hvis vi skal være ærlige omkring Chimaev, han har vundet over en letvægter, som der kom ind i sin debut, og så kæmpede i weltervægt. Og så har han vundet over en, lad os bare kalde det middelmodig mellemvægt, måske endda værre end det, fordi han er 1-4 i UFC på nuværende tidspunkt, John Phillips. Så det her, det er et stort spring op, og jeg er ikke sikker på, at det er, at han, altså hvordan er vi sikre på, at han er rask, når det er, altså lad os bare sige, at han vinder imod Jeremy Mershot, hvordan er vi sikre på, at han er rask i oktober? Fordi det her er den sværeste modstand, han har mødt i sin karriere. Og så regner vi bare med, så ryger han bare lige igennem, og så kommer vi over til Damien Maia. Det giver ingen mening. Så aflyser de bare kampen. Jeg har jo set det her på det seneste i forbindelse med weekendens stævne og anden video med 7 kampe. Så jeg tror bare, UFC tænker, nu booker vi den kamp imod Maia. Der er en kæmpe stjerne ved siden af, hvis det nu er, at han taber kampen, eller kommer til at være alt for skadet, så aflyser vi den bare. Set ud fra UFC's side, også Khamzat Chimaev, det her, det er perfekt matchmaking, vil jeg sige. Det er den perfekte modstander til Khamzat Chimaev. Det er ham, han skal møde i sin tredje kamp. En Jared Mershot, der er en vedholdende fighter, en hård fighter, der også er god stående, men også på gulvet. Men en, som man ikke bare lige kan køre over. Og vi snakker altså ikke om en top 10 fighter endnu. Vi snakker ikke om en top 15 fighter endnu. Så jeg vil sige, et rigtigt klogt valg for UFC. Det eneste, der bare lige er ulempen her, det er måske, at det er i en anden vægtklasse. Jeg mener ikke, Khamzat Chimaev bare skal hoppe op og ned. Det synes jeg egentlig ikke har fungeret for særlig mange fighter. Så det kan måske godt blive en faktor at holde øje med. Men jeg vil lige sige, Gerald Mershot havde jo den kamp imod Deron Wynn. Og Deron Wynn, en fighter, der kæmper ud af American Kickboxing Academy i Californien, er jo også træningsmakker med Daniel Cormier. Man kalder ham også Mini DC. Han har rigtig dygtig brydning, fremragende brydning.
Og han havde svært ved at implementere sin gameplan imod Mershot over 3 omgange. Så det bliver spændende at se, hvordan Chimaev klarer sig imod ham. Altså Mershot er ikke bare en, man bare lige kører over. Jeg vil så sige, hvis han vinder over Mershot, den næste kamp, det er faktisk dårlig matchmaking. Vi skal ikke helt op til Maja. Ro på, giv ham lige en top 15 modstander, før vi skal helt op og møde Maja, som jeg vil sige stadigvæk er en top 10 fighter. Det vil jeg sådan set give dig ret i, og det er så heller ikke et matchup imod Damien Maja, som altså jo, han slået en legende, men det er jo ikke sådan en, det er jo ikke en kamp, der gør, at man, altså, der er ikke rigtig nogen, der vinder over Maja på så fantastisk vis heller. Altså, det sker ikke rigtigt. Medmindre du Gilbert Burns, selvfølgelig. Præcis, medmindre du Gilbert Burns. Men udover det, så er det svært at slå Maja på en virkelig interessant måde. Men, altså, jeg synes, kampen mod Gerald Mearshot, fantastisk matchmaking. Kampen mod Damien Maja, altså, jeg forstår godt valget. Han var en af de væltervægtere, der rent faktisk var ledig. Og, altså, når det er, man vil bygge ham op, så er det en måde at bygge ham op på. Men jeg synes, det, altså, Damien Maja, han har snakket om at stoppe karrieren, når han snart skal have sin sidste kamp, og så giver man ham Kamsa Chimaev. Det synes jeg er, det er ikke det rigtige valg for Damien Maja, men nu har han sagt ja, så. Jeg tror, Damien Maja vil vinde den kamp. Vi har jo set ham få ryggen på en række topmodstandere. Han fik også ryggen på Gilbert Burns, og jeg tror også på, at han på en eller anden måde vil kunne sweep ham, få ryggen, kom på toppen, submit ham. Jeg mener ikke, det er den rigtige kamp for Khamzat Chimaev. Vi skal også lige nå Alistair Overeem, den gode gamle fighter, 40 år gammel, snart 41. Jeg troede, han var færdig. Jeg sagde i sidste uge, eller jeg tror nok, det var, stop nu Overeem, du blev slået ud for mange gange. Men så kommer han lige pludselig med den her præstation, stopper Sakai i 5. omgang på teknisk knockout. Toke, du er en svær mand at imponere, det ved jeg om nogen. Er du imponeret over den her sejr fra Alistair Overeem? Ja, og jeg sagde også at i sidste uge, at det var Alistair Overeem med Blinden. Jeg tror, at du havde forvekslet min fascination med Cyril Gane over for Augusto Sakai, da du sagde i sidste uge. Ja. Du sagde, altså jeg har ikke sagt, at Augusto Sakai er en fremtidig champ. Det er jeg ret sikker. Jeg går tilbage i arkiverne. Ja, det gør du bare. Jeg tror ikke, du finder noget. Okay. Men i hvert fald, altså, Overeem, han var tydeligvis en fighter, der har kæmpet 5 runder før. Han havde problemer i de første 2 runder. Derfra begyndte at vinde det. Og Sakai, han kastede kombinationer i de første par runder, og så derfra, så faldt han ligesom af. Og Overeem begyndte at tage ham ned, begyndte at dominere ham på jorden, begyndte at lave ground and pound, alle de her ting. Og det her, det var den Overeem, det Overeem er blevet. Overeem, han er blevet en velafrundet fighter, der kan lidt af det hele, i stedet for bare at være kickbokseren, som der tilfældigvis kæmper i UFC. Og det er det her, der skal gøre, at han kan gå på sit sidste title run. Jeg tror ikke, han vinder en titelkamp, men jeg tror, at han er der, hvor der er, han er en kamp væk fra at skulle kæmpe om en titel. Jeg tror faktisk, det er den sejr fra Alistair Overeem, som jeg er mest imponeret over. Altså, han taber de 2 første omgange. Han er 40 år. Tingene går ikke helt hans vej. Og lige pludselig, så vender han om på det hele. Han ser også ud til at tabe 3. omgang, men så får han det der takedown, som ændrer på det hele. Og han ser også ud til at tabe 4. omgang, men så får han det der lidt desperate takedown, som Daniel Cormier lidt griner af. Og i 5. omgang, så lurer han ham for takedownen tidligt og afslutter ham. Jeg er imponeret over hans sejr. En rigtig veteransejr. Også hans fighter IQ. Rent faktisk at kunne indse, at jeg er rent teknisk en af de bedste striker, en af de bedste kickboxere i hele UFC. Men tingene går ikke lige min vej lige pt, så nu skifter jeg rent faktisk min kampstrategi for ham ned. Og det vi har rent faktisk undervurderet i forhold til Alistair Overeem, det er hans ground and pound. Det er ikke noget, han har opfundet lige nu her, det er noget, han altid har haft. Prøv at se den kamp imod Stefan Struve, når han ender på toppen, hvis det ikke lige er imod Fabricio Werdum, så slår han modstanderne bevidstløs, og det var brutalt at se på, det var frygtindgydende, det var bestialsk, og jeg elsker det, jeg kan godt lide den Overeem, der mixer det lidt op, og jeg sagde i sidste uge, Overeem, gå på pension, jeg vent på en tallerken, Toke, jeg vent på en tallerken. Ja. Jamen jeg sagde det jo, Overeem er ikke færdig. Og han, altså, jeg glæder mig bare til at se ham i en kamp mod
hvem der nu er tilgængelig i toppen. Og spørgsmålet er egentlig, nu kan vi til at tænke på det nu, og det her det er off the top of my head, men vi har jo set den her kamp før, Overeem mod Lesnar. Kunne den ikke være interessant igen? To, nej. Altså det ligner nej. To... bare for at ødelægge festen, nej. Vi har okay. set... Jamen, det... Ja, ja. Men det, jeg siger bare, det er to store, meget store mænd. Altså, plakaten er nem at sælge i hvert fald. Ja, rent fysisk, men de er jo et eller andet sted i deres karriere, begge to, hvor de først og fremmest ikke gider at bygge kampen op med munden. Og sportsligt, ja. Så tror jeg også godt, vi ved, hvor den nogenlunde kommer til at ende. Så jeg vil sige nej. Men Overeem, bare tag en top 5 modstander næste gang. Hvis han lige får en sejr mere... Han har jo 4-5 ud af sine seneste 5 kampe, og det nederlag, han havde, det dominerede han jo 4 omgange og 45 sekunder. Så jeg vil lige sige, tag en kamp eller to mere, så kan det godt være, at du får en titelkamp. Hvem ved, om Stipe Miocic er der på det tidspunkt? Hvad kommer det til at ske med John Jones? Man snakker også om en John Jones mod Alistair Overeem. Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om dem. Men lige en ting, Toke. Du sagde, at Sakai han var langsom. Hold da op, han var hurtig. Jeg var imponeret over Sakai de to første omgang. Han havde hurtige hænder, og han var fremragende i clinchen. Der er ikke mange, der tør være inde i clinchen med Overeem, men det turde Sakai. Ja, han var hurtigere, end jeg gav ham kredit for. Det vil jeg gerne sige med det samme. Men det var også mere et spørgsmål om, at han var... Jeg mener, han var imod meget langsomme modstandere tidligere. Altså, den modstander, han mødte nu, var heller ikke hurtig. Altså, Alistair Overeem, han er heller ikke super hurtig, men han er mere crisp end det, som det var af Augusto Sakai, han havde været op imod før. Men jo, jeg var imponeret af Augusto Sakais striking og hans kombination af de tidlige runder. Men han havde så ikke gas-tag til fem runder, så det ud til. Som jeg sagde sidste uge, jeg synes, det var et skridt for langt op for hurtigt for Sakai. Contender Series vundet nogle split decisions og noget værk i UFC. Sæt ham lidt ned i rangordenen og bygge ham op igen, fordi der er noget der. Han skal bare lige have bygget en gastank op. Vi skal til at runde af for de første 30 minutter, Toke, men jeg sender lige et sidste spørgsmål afsted til dig. Du skal bare svare ja eller nej. Overeem er jo... tidligere K1 Dream Strikeforce champ. Spørgsmålet er, Toke, bliver han også UFC champ, inden han lægger handskerne på hylden? Nej, fordi han taber til Francis Ngannou. Det blev det sidste ord for de første 30 minutter. Tusind tak, fordi I lyttede eller så med. Husk nu, vi bliver hængende. Der er stadigvæk 30 minutter igen. Der er stadigvæk en lang række historier, vi lige skal vende. Så hvis du gerne vil være den klogeste dreng i klassen, så lad være med at tage hørtelefonerne af endnu. Slap nu af. Men hvis du nu alligevel skal herfra, like, subscribe på YouTube, følg os på alle sociale og podcast-platformene, giv os gerne en bedømmelse der, hvis du kan det. Og ellers så bare spred ordet. Instagram story, Snapchat. Jeg ved ikke ellers, hvad de unge laver nu om dagen. Hvad laver de unge? Jamen, de er jo også på TikTok, men der tror jeg ikke, vi kommer hen. TikTok. Min kone er faktisk på TikTok. Jeg driller hende hele tiden med det. Hun synes, det er fremragende. Ja, men altså, der er nogle af de videoer, der er virkelig, virkelig sjove, det vil jeg sige. Men det, jeg ser dem kun, fordi de bliver spredt over på de sociale medier, jeg er på. Reddit. Og hvordan gamer man? Hvad er det, man bruger, når man gamer? Jamen, altså, Twitch. Twitch. Ja, det hele. Spred ordet, mine damer og herrer. Vi er verdens hurtigst voksende podcast, og jeg mener det. Og ved du hvad? Rent faktisk som podcast... Vi er snart ved at overhale. Lytter og ser på YouTube. Alle jer, vi konverterer i ender som podcast i sidste øjeblik. Tallene går bare derop af som en rumraket. Tusind tak, fordi I lyttede og så med. Vi ses lige om et øjeblik. Så er vi tilbage med de sidste 30 minutter. Toke, jeg elsker den her del. Jeg kan få lov til at slappe af, læne mig tilbage, lige tage en slurk af kaffen og så bare snakke fights. Det er lidt mere afslappende, synes du ikke? Jo, det er meget mere afslappende, og vi kan bare få lov til, at du ved, altså det er ikke lige så stringent, fordi casuals, de kan godt lide, vi sætter det op i bullet points, og vi ligesom bare snakker om de største historier og sådan noget. Når vi kommer over til ikke-casual-delen, som jo er den her del her, så snakker vi fights, vi får lov til at nørde igennem, og det er rart. Jeg skal altid huske at sige, hvem de forskellige fighter er, selvom jeg glemmer de nye ernæ, når vi snakker de første 30 minutter. Det er UFC's weltervægtschamp, Kamaru Usman osv. Men når vi når til den her del, så kan jeg tillade mig lidt mere. Jeg glæder mig faktisk til det. Lad os starte med hovedet på blokken. 5 spørgsmål, som vi skyder afsted til hinanden, hvor vi skal svare ja eller nej, enten eller,
uden at lægge fingre imellem, men ved at lægge hovedet på blokken. Værsgo, Toke, du får lov til at starte. Med alle de rangerede fighter omkring ham booket, hvad er den rigtige løsning for Leon Edwards? Vi har ventet lidt, men... Den rigtige løsning for ham vil være at få den kamp imod Jorge Masvidal. Han skal sidde og håbe på, at den kamp mod Nate Diaz ikke kommer til at ske. Det vil være den rigtige løsning for ham. En kamp, som han kan vinde. Meget hype omkring kampen. Hvis ikke han kan få den, så bliver det desværre Wonderboy, som han skal kæmpe imod. Og det bliver stadigvæk en svær kamp for de allerbedste fighter i den division. Ja. Får vi en Nick Diaz-kamp i 2021? Det tror jeg, vi får. En enkelt af slagsen, som han taber og klager over bagefter. Får vi en Brock Lesnar-kamp i 2021? Det tror jeg ikke. Manden, han er... Hvor gammel er han? 42? 43? 43. 44? 43. Og jeg tror igen, det er forhandling. Han ryger over til WWE igen, og så bliver vi alle sammen holdt for nar. Ja. Hvis OSP, Ovin St. Preux, bliver i let sværvægt, hvor højt op kan han komme i rangeringerne med det skillset og den størrelse, han har? I let sværvægt? Mm-hmm. Jeg tror godt, han kan begynde at blande sig i toppen igen. Jeg tror ikke helt, han kan snuppe UFC-titlen, men jeg synes ikke, at vi skal afskrive ham så hurtigt, som jeg også indrømmer. Jeg måske også selv kom til at gøre i mit eget lille hoved. Han er stadigvæk en spiller i den division. Præcis. Det var samme her. Den 19. september har vi det sidste kort i Las Vegas. Hvad er main event på det kort? Colby vs. Woodley, Khamzat mod Merchard eller Donald Cerrone mod Nico Price? Den 19. september? Ja. Colby? Det synes du er Colby, der er main event? Altså jeg mener bare... Ja, altså, ja. Okay. Ja, men jeg troede, det var et rent faktuelt spørgsmål, hvem der var main event. Nej. For det er jo Colby vs. Hvem der er Woodley. Okay, lad os sige, jamen, hvem der er vores main event. Nå, okay. Vores så, altså, eller dit, undskyld, dit main event. Colby vs. Woodley, Khamzat mod Merchard, eller Donald Cerrone mod Nico Price? Det er i hvert fald ikke Donald Cerrone vs. Nico Price, selvom det er en meget underholdende kamp, men det er i hvert fald ikke de to. Jeg vil sige, den fighter, der er mest spændende at holde øje med, det vil være Khamzat Chimaev. Ingen tvivl. Han har X-faktoren, det har ham alle sammen kigger på. Men kampen og den bedste fighter vil nok være Colby vs. Woodley. Okay. Har du 5 til mig så? Ja da, det har jeg. Med alle de her aflysninger, vi har set her på det sidste, 7 kampe i sidste uge, finder Adesanya, Costa og Khabib vs. Gaethje sted? Jeg siger ja, men jeg hader, at du stiller spørgsmålet. UFC får meget kritik for sin... at få meget kredit for sin coronastrategi, at de har taklet det på en rigtig god måde. Men vi ser jo flere og flere positive tests, blandt andet her i den seneste uge, hvor der var 2 fighter, der blev testet positive, 4 i ringhjørnet, der blev testet positiv, og en fighter, som kom tilbage fra en anden test, som hvor han var testet positiv inden. Gør UFC det på den rigtige måde? Jeg tror, altså uden at vide det, så tror jeg, at de begyndte at slække lidt for meget på den. Jeg tror ikke, at den boble, de har, den rigtige, altså det rigtigt er en boble. Så nej, ja, de gør det ikke på den rigtige måde i øjeblikket. Ser vi en dansk fighter til UFC i Abu Dhabi inden året om? Jeg siger ja, fordi det er, altså hvis der er danskere, der skal kæmpe i UFC, så bliver det i Abu Dhabi. Så ja. Cool. Savner du McGregor? Undskyld, hvem savner du mest? Er det McGregor, eller er det John Jones? Det er McGregor. Det er 100% McGregor, fordi jeg savner det cirkus, der følger med. Cool, så har vi 2 kort her i weekend. Det ene, det er Bellator, og det andet, det er UFC. Hvilket kort er det bedste? Oha, jeg skal lige hurtigt se på Bellators kort. De har 2 kort i den her weekend. Puh. Så stiller jeg dig et andet spørgsmål, Toke. Nu kom du lige på overarbejde. Hvem vinder kampen, the main event, i Bellators, til Bellators stævne? Er det Phil Davis, eller er det Lyoto Machida? Jeg siger Lyoto Machida, selvom han er over the hill, men det er de vel næsten... Altså, de er vel begge to ikke i deres prime. Men jeg siger Lyoto Machida. Du udstråler entusiasme i forhold til den kamp, Toke. Jamen, jeg kan jo ikke se Bellator, vel? Altså, jeg har ikke Paramount. Nej, du skal bare spørge Christian Andersen. Han har en masse måder at se dem på. Jeg ved ikke helt, hvordan. Måske sender det han dig et login eller et eller andet. Ja, sender mig et godt link til en eller anden russisk hjemmeside eller sådan noget. Vi har også nogle andre emner, Toke.
Vi har lige snakket om manden, den største stjerne i sporten nogensinde, Conor McGregor, er ifølge erhvervsmagasinet Forbes nummer 53, altså den 53 rigeste atlet i hele verden i forhold til, hvor meget han er tjent i løbet af 2019. På trods af, at han bare har haft en enkelt kamp, Toge, med de tal, $48 millioner, siger Forbes, han har tjent. Hvad siger det om, om Conor McGregors stjernestatus, og bare generelt om sporten? Det siger jo, at han er den... Altså, han er større end sporten, når det er, han kæmper, så altså kort... Altså kort, som han ikke er på, kan ikke nogensinde måle sig med, når det er, at Conor McGregor er på. Han er en stjerne, som der har transcenderet af sporten. Der er ikke nogen i UFC, som der er tæt på at have hans stjernepower. Og han er konverteret til den casual sportsfan, ikke engang kampfan, casual sportsfan. Og derfor så har han sådan en, altså så kan han kæmpe, derfor kan han bare vælge at vrage, hvad for nogle kampe han vil kæmpe. Hvis det er, han vil kæmpe imod, filippinsk bokser, Manny Pacquiao. Hvis det er, han har lyst til at bokse mod ham, så kan han det, fordi hvad end Conor gør, så skal han nok få det til at ske, og så tjener han penge den vej rundt. Og dem, som der siger ja til ham, de kommer også til at tjene penge med ham. Jeg synes også faktisk, det er et bevis på det, som Dana White engang sagde, lige inden han tog kæmpe imod Floyd Mayweather, at når McGregor, han kommer til at tjene virkelig, virkelig mange penge. Dengang tjente han jo i omegnen $100 millioner. Så er det ikke sikkert, at vi kommer til at se ham så mange gange i octagon. Og dengang tænkte jeg, Dana White, det er bare en forhandlingsstrategi fra din side. Og det er det måske også. Men, altså, hvor mange gange har han kæmpet siden da? Han havde den ene kamp mod Khabib. Og så havde han Donald Cerrone to kampe siden sommeren 2017. Det er altså på 3 år. Og han er gået på pension nu. Så jeg vil sige, McGregor er en kæmpe stjerne, men det er også et bevis på, at når du virkelig, virkelig tjener mange penge, så er det ikke bare som i fodbold, og så løber du ud på grønsværen. Så skal man virkelig tænke sig om, har jeg lyst til at få nogen på hovedet uge efter uge, dag efter dag, og så skulle gå ind og kæmpe imod et andet menneske, og også risikere at blive slået ud foran millioner af mennesker verden over. Men jeg vil så sige, at de der tal, Forbes har, dem er der et stort spørgsmålstegn rundt om, fordi at ifølge de offentlige papirer, som UFC har fremlagt i forbindelse med den retssag, der er imod dem, så ser det i hvert fald ikke ud til, at Conor McGregor har tjent så mange penge, som Forbes siger, at han har gjort hen over årene. Forbes siger, at han har tjent $30 millioner for bare den kamp, han havde imod Donald Cerrone. Men hvis vi lige går tilbage og kigger i 2016, så hænger de tal stemmer ikke overens. UFC har fremlagt alle de penge, de har givet til Conor McGregor i forbindelse med de to kampe, han havde imod Nate Diaz. Og det, som Forbes rapporterer, er noget fuldstændig andet. Så vi skal lige tage de her tal med lidt et gran salt. Han siger også, Forbes rapporterer også, at han har tjent $5 millioner for den Reebok-aftale årligt. Og så det bliver $35 millioner. Hvor kommer de sidste $13 millioner fra? Det har de ikke skrevet, men de siger også, at han har den her whisky, som også har været en stor succes. Jamen, han har jo private sponsorater, og ja, så har han sit whisky brand og sådan noget. Altså, så jeg ville faktisk være overrasket, hvis det er, han har tjent så lidt. Især med... Jeg tror ikke på, at han har tjent $30 millioner for den Cerrone-kamp der. Nej, men jeg tror på, at han har tjent, han har tjent mere end de 50 millioner, der står der. Jeg tror bare ikke, at 30 millioner af dem er kommet fra Cerrone-kampen. Han har business alt muligt andre steder, og som sagt, proper whisky, som han jo har skabt, som er i så mange forskellige lande, ikke? Altså, jeg tror, at han tjener styrtende med penge. Og der er ikke nogen... Han har... Det eneste, som der får ham tilbage i octagonen, det er, hvis det er, at lysten er der. Pengene er ligegyldige. Eller ikke helt, men du ved, de er så godt som ligegyldige på nuværende tidspunkt. Og så har han jo også det fremragende sponsorat, som der er ingen, der snakker om, fordi det er lidt tys-tys. MMA uden filter sponsorerer også Conor McGregor, og han har bare ringet til mig uge efter uge, hvornår kan jeg komme på, men altså, vi skal lige finde tid til det, Toga, er det ikke rigtigt? Ja. Jo, han skal også lige sidde med kaffekoppen, før det ser godt ud og sådan noget, ikke? Altså, så skal du lige have sendt den til ham, og ja, altså, det er jo lidt svært, ikke? Conor McGregor, hvis du har lyst til at komme på, så har jeg tid inden for de næste par uger. Ja, jeg har jo snakket sammen før, altså hvorfor ikke bare gøre det igen? Ja, det er min gode kammerat, jeg har ham på speed dial. Tror du, der er 10 MMA-fightere på den Forbes-liste,
over de 100 rigeste atleter i hele verden i 2030. Nej, det tror jeg ikke, fordi jeg tror ikke, vi kommer til at se et stort skred i, hvilke... Altså, det ville jo betyde, at så var UFC, eller undskyld, MMA, det var jo blevet lige så stort som boksning, og endda større end boksning. Og altså, og pludselig op at kæmpe imod fodbold, og amerikansk fodbold, og basketball, om at være de største sportsgrene. Jamen, det ville... 5 MMA-fighter i 2030? 5 er måske fair. Ja, det ville måske godt kunne lade sig gøre. Især hvis... Altså, boksning, de skal have styr på at skabe hype omkring deres kæmper, og det synes jeg, de har tabt lidt hen over årene. Så altså, hvis det er UFC, de overhaler boksning, så ja. Jeg vil sige nej til 10, også nej til 5. Jeg tror, vi kommer til at ligge i omkring 3 stykker i 2030. Sporten vil vokse større, de vil også tjene lidt flere penge, tror jeg. Men alligevel, vi kan jo sammenligne med boksning. Hvor mange bokser er der på den liste? Jeg har ikke lige gået hen og set på det, men det plejer også at være 2-3 stykker, der ligger på den liste, og ikke flere end det. Og jeg tror, det kommer til at være lidt på samme måde for MMA, hvor UFC har et fastere jerngreb om de fighters lønninger. Fordi ja. McGregor, hvis han bare var bokser, hvis det bare var ham, der arrangerede de her MMA-kampe for sig selv, så har han jo tjent mindst dobbelt så mange penge, som han gør lige nu her, fordi UFC tager så stort et bid af kagen. Ja. OSP, Toge, du har lige snakket om ham. Han var tilbage og faceplantede Alonzo Menefield med en brutal knockout sejr. Er Ovince St. Preux måske en dark horse i UFC's letsværvægtsdivision? Det synes jeg, og jeg har undervurderet OSP i lang tid. Fordi at vi har set ham tabe nogle store kampe. Vi har set, altså han har jo været op imod John Jones og tabt til ham. Han har været imod rigtig mange gode letsværvægtere og tabt til nogle af dem, og så er det det, man husker. Men det, man ikke husker, det er, hver eneste gang han har mødt en, der ikke er elite, så slår han ham altså. Og OSP er kæmpestor for letsværvægts. Altså Alonzo Menefield, han lignede den ikke fuldvoksne lillebror til OSP. Det her, det så helt tosset ud, den måde, som altså, at OSP han bare nærmest tårnede over Alonzo Menefield, som jeg så som en virkelig atletisk letsværvægter, men pludselig så han ekstremt lille ud. Og han var jo favorit inden den kamp, altså Alonzo Menefield. Og jeg vil lige sige, at jeg er ikke en af dem, der hopper med på vognen og siger, at det var vanvittigt. Fordi det tænkte jeg faktisk ikke inden kampen. Jeg stussede måske en lille smule over det. Men altså, set i bagspejlet, er det jo vanvittigt. Det var ikke en kæmpe overraskelse. Jamen, det var jo ikke en overraskelse, at OSP han kunne slå Alonzo Menefield som sådan. Men der var kommet et hype train omkring Alonzo Menefield, som så gjorde, at han, altså, at folk smed penge på ham, og så oddsmakerne siger bare, jamen, så gør vi da bare ham til favorit, det kan vi da godt. Altså, det er jo sådan lidt, det er jo sådan, det fungerer, ikke? Altså, hvis det er folk, de så gerne vil sætte penge på Alonzo Menefield, jamen, så lad os gøre ham til favorit, fordi så får vi flere penge ind selv, hvis det er Alonzo Menefield vinder. Du er jo en gavet gambler selv. Jeg ved, du har spillet noget poker, og jeg tror også, oddser du også? Ja. Okay, prøv lige at fortælle os, de der odds, som bookmakerne lægger frem, hvor meget af det har noget at gøre med, hvem de tror på, der vinder kampen, og hvor meget af det har noget at gøre med, altså hvor folk lægger deres penge hen? Jamen, det er jo... Altså hvis det er, lad os sige, at to fighter, de har dem som 50% til at vinde, så sætter de jo først oddsene til 1,90 på hver side. Altså så når du spiller 100 kroner, så får du 190 tilbage, hvis du får ret. Men hvis det er, at der så er 70% af folk, der sætter det på en side, så er bookmakeren nødt til at flytte tallet. Fordi hvis det er, at den person med 70% så vinder, så pludselig så er de underskud. Så derfor så flytter de ligesom tallet, altså... De kan ikke bare gå med deres chancevurdering og så bare løbe med den. Fordi de er nødt til ligesom at sørge for, hvis det er, at vi tager fejl her, så skal vi altså ikke tabe for meget. Så derfor, så flytter de tallet, så pludselig, så selvom de har 50% på det, så kan det være, at de sætter oddsen ned til 71, så bliver den anden så bare underdog med for eksempel odds 2-10. Og så, altså, så får du pludselig den person, som de egentlig mener er 50%, pludselig så giver han mere end dobbelt tilbage, fordi at der er så meget hype på den anden side. Så nogle gange er det værd at kigge på hvad det hedder line movement på engelsk. Jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder på dansk. Men når det er sådan en oddslinje, den flytter sig, så ligesom nogle gange går modsat den der bevægelse, der er, for ligesom at gå imod hypen. Fordi det er der faktisk penge i nogle gange. Noget, der også er værd at kigge på, det er,
og Vincent Cruz præcision, fordi jeg var imponeret. Som sagt, jeg troede ikke på ham længere i den division. Han var rykket op til sværvægt og tabte en kamp imod Ben Rothwell. Men hvis vi bare lige går tilbage og kigger på hans rekordliste, som du selv sagde, de fighter, han har tabt til, det har jo været de bedste af de bedste fighter. Han har også vundet over nogle store navne her, iblandt Corey Anderson. Ovin St. Preux er virkelig en dygtig fighter. Jeg tror stadigvæk, i og med John Jones har forladt divisionen, Daniel Cormier er der ikke, så tror jeg stadigvæk, at han på en eller anden måde måske godt kan kæmpe sig op og få en titelkamp igen. Fordi han er en dygtig fighter, en teknisk fighter, god stående og på gulvet, en finisher. Men tror du, han vinder titlen, Toke? Jeg tror ikke, han vinder titlen, men jeg tror, han kommer op i top 5. Og det jeg gerne vil se fra ham, altså igen, de nederlag, han har haft, det er Glover Teixeira, det er Ryan Bader, det er John Jones. Altså det mest i gåsøjne pinlige nederlag, han har, det er til Jimmy Manoa, som viste sig ikke at være en top fighter, ikke også? Men udover det, så har det været top fighters, Ilia Latifi, Dominic Reyes, Volkan Özdemir, alle dem her. Og Manoa var da også en top fighter. Ja, men... Man snakker om, at han spændte en titelkamp dengang imod DC. Ja. Jamen, altså, der var ikke langt til en titelkamp dengang. Det er der som sådan heller ikke nu. Men det, jeg vil sige, det er, han har faktisk en kamp, eller en fighter, som han er en og en imod, som jeg gerne vil se. Jeg vil gerne se dem afslutte trilogien. Det passer i hvem, hvad det hedder, hvor OSP han skal hen nu. Nikita Krylov. Den kamp er den, jeg gerne vil se for OSP, for ligesom at se, okay, er du en top 10 fighter, lad os lige gøre os sikre på det. Så OSP mod Nikita Krylov, trilogien afsluttet. En god kamp. Den første vandt OSP på en Von Flu choke, og den anden vandt Krylov på en rear naked choke submission, hvis jeg husker rigtigt. Så en god kamp for begge to. Jeg vil lige sige, husk lige, at OSP afsluttede Manifield. Det var hans 11. finish i, og det er rekord i UFC's letsværvægtsdivision over alle de andre. Husk lige det. Og så vil jeg lige sige til dem, der laver ranglisterne derude, UFC's rangliste, skam jer. Skam jer. I har ikke OSP i top 15. Hvad hulen sker der derude? Et eller andet er gået galt. Et eller andet er, der er sket en eller anden kortslutning, en fejlslutning, et eller andet. Hvad sker der? Hvordan kan man ikke have ham i top 15? Sørg for at have det klar til næste uge, fordi jeg synes stadigvæk, han er en top 15 fighter. Ja, de har åbenbart stadigvæk Shogun Hua i top 15. Så, altså, jeg er sådan lidt... den der top 15, der er Misha Sirkunov. Jeg vil have OSP som favorit mod Misha Sirkunov, for eksempel også. Altså, jeg ved ikke... Jeg ved ikke, hvorfor er OSP han er udenfor, men jeg vil give dig helt ret. Michelle Watterson skal kæmpe imod Angela Hill her i weekenden. Og de har hovedkampen til UFC stævne, eftersom den anden hovedkamp imellem Glover, Teixeira og Thiago Santos blev aflyst, fordi den ene af de to fighter blev testet positiv for corona. Hvad tænker du om hovedkampen, og hvem har du som favorit i den kamp, Toke? Jeg synes det egentlig, det er en meget spændende kamp. Jeg ved bare ikke, hvad det er, vi prøver at finde ud af med den. Og hvad jeg mener med det, er, Angela Hill, hun er 6-6 i UFC, så vidt jeg husker. Det er lige meget. Hun har vundet 3 af sine sidste 4. Men dem, hun har slået, det har ikke været nogen specielt gode fighter. Og dem, som hun har tabt til, det har været top fighter i divisionen. Så jeg tror, det vi prøver at finde ud af her, det er, om Michelle Watterson er en top fighter i divisionen. Fordi hendes bedste resultater har været i atomweight, og hun har ikke rigtig været det store, siden hun kom til UFC. Så jeg ser det her som, okay, Michelle Watterson, vi prøver en sidste gang at bygge dig op som en stjerne i den her division. Fordi hun, altså hun var jo signet til WME og alle de her ting. Der var snak om, hun skal være den næste store ting, The Karate Hottie og alle de her ting. Angela Hill er chancen for at vise, at hun stadigvæk hører til i top 10. Angela Hill, det her, det er hendes chance for ligesom at komme tilbage på sporet efter, altså, fordi hun var begyndt at komme på et godt streak, men hendes bedste sejr i UFC er imod Hannah Cyphers. Altså, det er ikke fordi, at hun har haft nogle store sejre. Så det er lidt en hvad skal man sige, middelmodig kamp i forhold til, hvor de er i divisionen begge to. Jeg synes, at det her, det er en kamp imod, altså mellem en hot Angela Hill. Jeg ved godt, at hun tabte sin seneste kamp imod Claudia Gadelha, men jeg vil sige stadigvæk, jeg synes faktisk, hun vandt den kamp. Jeg synes faktisk, hun har været, så har hun vundet sin seneste, 4 eller 5 kampe i streg.
Og det kan godt være, at hendes modstander ikke har været verdensklasse, men hun er blevet bygget lidt langsommere op. Hun har fået lov til at udvikle sig, især på gulvet med sin brydning og grappling. Og der er hun blevet bedre. Jeg tror, den her kamp, det handler om, er Angela Hill måske det næste store talent i den division? Og de har så matchet hende op imod Waterson, den gamle garde, der formentlig er på vej ud. Vi så hendes topniveau imod Joanna Jędrzejczyk. Der var hun overhovedet ikke tæt på. Ellers inden da, så var hun i topform. Hun har slået en række modstandere. Hun troede virkelig på, at hun kunne få en titelkamp. Men hun var aldrig tæt på imod Joanna Jędrzejczyk. Men det kan Angela Hill måske blive. Så jeg tror faktisk, at UFC fodrer Waterson til Angela Hill. UFC er i Angela Hill business. Hun er også blevet kommentator for ESPN i forbindelse med UFC-stævnerne. Hun har haft en optræden, hvor hun også har gjort det udmærket. Så det ser lidt ud som om, at UFC er lidt varme på hende, og hun er jo en striker. UFC kan godt lide striker. Og så synes jeg stadigvæk, at hvis vi kigger på færdighederne, så er Angela Hill en fighter, der har et højere topniveau, men også et lavere bundniveau. Og så har vi en Michelle Waterson, der ligger lidt mere stabilt ind i midten, men ikke er prangende på nogen som helst områder. Jeg synes, det bliver en spændende kamp at følge med i, og jeg tror faktisk, at Angela Hill, hun løber afsted med sejren. Ja, jeg kan ikke huske kampen mod Claudia Gadelha så godt, må jeg indrømme, så jeg kan ikke huske, hvordan jeg scorede den. Men det er rigtigt, det var en tæt kamp. Og Angela Hill, hun ligner trods alt den anden en, hun gjorde tidligt i sin UFC-karriere. Men der, altså, det her, det er selvfølgelig en kamp, hvor de prøver på at se, hvem er det, vi skal bygge op. Og hvis det er Angela Hill, de prøver at bygge op, fint, men altså, så er det sådan, så kommer hun ind i top 10, og hun har bare ikke vundet over en top 10 fighter endnu. Det er så det, hun har chancen for nu. Og jeg glæder mig, fordi Angela Hill, hun er tydeligt blevet bedre. Men det er ikke sådan, at jeg tænker, at den her kamp, den skal jeg bare se. Altså, jeg glæder mig egentlig så meget til den kamp, der blev aflyst. Men den blev så aflyst af gode grunde. Ja, og den er blevet planlagt igen til en anden dato. Hvornår er det nu, den skal finde sted igen? Ved du det, Toke? Du plejer at have en klæbe i hjernen, som jeg siger. Ja, men det, altså, det må jo så næsten være på Fight Island, ikke også? Fordi der skal de jo hen allerede den 26. september. Jeg har ikke lige fundet den, så, okay. Men ja, det må være der på Fight Island. Det bliver en fed kamp. Santos imod Teixeira. En virkelig, virkelig spændende kamp i den division. Og som vi har snakket om tidligere, i næste udfordrer til UFC's letsværvægtsmester, som kommer til at blive enten Blachowicz eller Dominic Hayes. Og så nævnte du lige, du sagde den 26. september. Jeg kom til at tænke på den 19. september, hvor det næste pay-per-view-stævne. Er det ikke rigtigt? Finder sted? Eller hvornår er det? 19. september, jo, det er... Nej, altså det er ikke pay-per-view-stævne. 26. september er pay-per-view. Det er den, jeg glæder mig til. Hold da op. Ja, ja. Er det Sanja Costa? Ja. Og... Reyes, Blachowicz og så Claudia Gadelha i kamp igen og sådan. Der er nogle gode kampe på det kort. Og det er også der, hvor der er det evige matchup, jeg altid laver, Diego Sanchez. Han så skal møde en, som jeg ikke har nævnt. Diego Sanchez, han skal møde Jake Matthews. Men ja. Er der egentlig nogle andre kampe, du glæder dig til her i weekenden, udover Waterson og Hill? Jeg finder lige kortet frem for en Otmans... Igen, som jeg sagde, Otman Asaitar mod Kammer Worthy. Det kan godt være, det var off-air, jeg sagde det. Det bliver Asaitar, en fantastisk kamp. Asaitar, træningsmakker til Mark O. Madsen. Ja, og han skal møde Kammer Worthy, som der har haft en flyvende start i UFC også, med meget, meget spændende kampe. Så den kamp glæder jeg mig virkelig meget til. Matt Steamroller Frivola mod Roosevelt Roberts, også en fin kamp. Og ja, Bobby Green mod Alan Patrick. Altså, Bobby Green, han er altid en fest. Og Alan Patrick, som... Ja, var det ham, der slog Demir Hadžović? Ja. Altså, en stor fighter, og en fighter, der også er god på gulvet. Ja. Men du tror, at Bobby Green taber? Ja, det er et dårligt matchup for Bobby Green. Bobby Green, han er en spændende fighter, men jeg tror ikke på, at han er god nok til at forsvare sig på gulvet, til at holde Alan Patrick af sig. Han vinder, Toke. Bobby Green udbokser Alan Patrick. Han bliver måske taget ned lige til at starte, men han kommer op igen. Han har jo også selv en brødbaggrund. Det er nok ikke det, han satser på allermest i PT og øver sig på at sætte ud til. Men jeg tror på, han vinder. Han har udviklet sig. Han er lidt i topform. Han har noget swag igen. Bobby Green vinder den kamp. Og så er der ikke mere at sige om det. Hill vinder også. Og Diego Sanchez vinder ikke.
Det kan jeg love for. Men det gør hans træner uanset hvad, fordi han skal nok finde en forklaring på, hvorfor han stadig er genial. Hans lidt voodoo-træner, som træner noget, som ja, ja. Der er ingen andre træner i kampsportsverden, der kan finde ud af. Jamen, han vandt jo imod Michel Pereira, skal du tænke på. Det er jo trænerens fortjeneste. Ja, helt klart, helt klart, helt klart. Men hver gang han taber, så har han alligevel klaret sig ret godt, fordi han blev jo ikke stoppet. Og det viser nej. Fremragende defensive egenskaber, hans træner har. Ja. Prøv at høre her, Toke. Vi har været 3 minutter igen, så du får lov til at snakke i 1,5 minut. Et eller andet, som du har på hjerte, et hot take. Send det afsted til folkens. Værsgo. Det er ikke et hot take, men prøv at høre her, Dana White. Der er en grund til, at vi ikke laver double bookings. Der er en grund til, at vi ikke booker en fighter 2 gange inden for en måned. Og hvor det er, altså, jeg er lige så spændt på at se, hvad Khamzat Chimaev er. Jeg har ikke været så spændt på en fighter siden, jeg ved ikke hvornår. Altså, det her, det er en af de mest spændende fighters, jeg har set. Jeg glæder mig til at se ham kæmpe i 2 vægtklasser. Det bliver også spændende. Men der er en grund til, at det er, at vi ikke booker en fight, så tæt efter hinanden. Altså, der er en grund til, at vi ser, hvordan kampen går, inden vi booker den næste. Hvis det er, at Khamzat Chimaev taber, selv hvis han er rask, så skal vi jo ikke holde fast i den kamp mod Damien Maia, fordi så har han tydeligvis brug for at blive modnet mere. Hvad nu, hvis han bliver skadet i den kamp? Der er en grund til, at vi ikke gør det. Det er, fordi vi ikke ved, hvad der sker i en kamp. Det er, når buret lukker, hvordan reagerer kæmperen? Det ved vi ikke. Så derfor så vil jeg sige til Dana White, det her, det er nok det dummeste, du har gjort. Du risikerer at smide stjernestøv på gulvet. Det her, du er ved at fucke med noget af det bedste, du har haft meget længe. Så det her, det er... Jeg glæder mig til at se Khamzat Chimaev mod Jeremy Shot, men den kamp mod Damien Maia, den skal altså skubbe den ud. Og det kan vi ikke gøre, men den skulle ikke have været booket på forhånd, fordi vi ved ikke, hvad der sker i den første. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at interviewe Khamzat Chimaev. Han bor jo lige i Stockholm og træner der, så hvis det ikke var for det her corona... Ja, coronapandemi, så kunne det godt være, at jeg lige skulle tage turen derover og lave et interview med ham. Men prøv her, jeg har lige et hot take. Det tager kun lige 1 minut, og desværre for det, fordi 2 rigtig vigtige emner. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige i forhold til det, andet end at det skal bare derud. I skal bare vide det, hvis jeg har noget med kampsport derude. Der er den iranske bryder Navid Afkari, som er blevet idømt dødsstraf i Iran for det, som Iran siger, som er et mord på en sikkerhedsvagt. Hans egne folk, hans egen advokat siger, at han er blevet tortureret i forhold til at tilstå, at han har været skyldig i det. Og det er i virkeligheden bare fordi, at han er demonstreret imod forholdene i Iran tilbage i 2018. Uanset hvad, så håber jeg på, at den her sag, den bliver lige genovervejet en ekstra gang. Fordi faktisk i nat, der skulle henrettelsen angiveligt have fundet sted. Jeg ved ikke, om det har fundet sted. Jeg har ikke set nogen artikler om det lige i forvejen. Men det var altså her natten til onsdag. Natten til torsdag, at det skulle have fundet sted. Så til den sag, I lige skal holde øje med, en meget vigtig en af slagsen, flere menneskeretsorganisationer har været ude at tale i forbindelse med det. Og så vil jeg bare lige sige til UFC-fighter Jared Gordon, han har været ude og berette om en voldtægt, som han oplevede tilbage som 9-årig, hvor han var tvunget til at give oral sex, og var også med til anal sex i forbindelse med en voldtægt, som blev... Som han oplevede i forhold til en anden mand, som nu er heldigvis er spærret inde. Han har været ude og fortælle om det. Jeg vil da sige, kan du til dig, Jared, i en sport som MMA, hvor det handler om at være nogle gange om at være den her meget tough mand, og ikke at vise følelser, ikke at vise svaghed, ikke at vise sårbarhed, at du gør det, kan du til dig. Jeg håber virkelig, du kommer oven på den forfærdelige hændelse, som du har oplevet som barn. Ellers er der ikke mere at sige. Tusind tak, fordi I lyttede og så med. Vi er tilbage igen i næste uge, samme tid, samme sted. Indtil da, husk, hvis alle kan lide dig, så gør du nok ikke den store forskel alligevel.